Og Lilje, hun øver sig i at spille whist og bridge med morfar en dag. Hun samler lige sine kort i den ene hånd. Ja, hvor mange kort har vi nu? Der er over 7 i hvert fald. Øj, det er jo, nu begynder det at blive svært. Flot. Der er godt nok mange i en hånd. Der røg det ud. Ja, vi tager lige og river dem her. Det er dem der store der. Det er den 4. januar 2014. Lilje fylder et år om nogle få uger. Ja, starter tidligere i familien. Spil vist. Med poker måske. Dyb koncentration.